Jeg vil lige gennemgå vores gangemetode. Når man ganger, så betyder det jo egentlig ikke så meget, om der står 15 gange 3 eller 3 gange 15. Det vil sige, hvis der står 3 gange 15, må I godt bare vende den om, så den står sådan her. Jeg kan bedst lide at tage dem den her vej. Der er nogen, der bedre kan lide at regne den der vej. Men når man, den metode jeg viser her, så ganger man herover først, og så ganger man herover. Så altså først så siger man 3 gange 5, det giver 15. Så skriver man 5-tallet her nedenunder, 1 under 1. Og så har man 1 i mente, den sætter man derop. Så siger man 3 gange 1, det giver 3, plus den, der står i mente. Det giver 4. 2 streger under. Vi prøver at tage den næste, så altså først herover, så herover, så herover. 5 gange 4, det giver 20. 0 dernede, 2 heroppe over. 5 gange med 3, det giver 15, plus 2, det er 17. 1 heroppe. 5 gange med 1, det giver 5, plus 1, det giver 6. 2 streger under. Den sidste her, 6 gange med 6, 36. 6 gange med 5, det giver 30, plus 3, det er 33, så 3 herned, 3 her. 6 gange med 2, det giver 12, plus 3, det er 15. Sådan.